USA's præsident Donald Trump får nu opbakning fra sin justitsminister, der vil undersøge påstande om, at der har fundet uregelmæssigheder sted i forbindelse med valget. Justitsminister William Barr har godkendt, at de føderale anklagere kan gå i gang med at undersøge, om valghandlinger er gået ordentligt til. Det er usædvanligt, at en justitsminister godkender sådan en undersøgelse, før alle stemmer er talt op. Og trods af præsident Trumps beskyldninger har han endnu ikke fremlagt nogle beviser for, at der har fundet valgsvindel sted. This election is not over. Far from it. We have only begun the process of obtaining an accurate, honest vote count. We are fighting for the rights of all Americans who want to have faith and confidence not only in this election, but in the many elections to come. Også den ledende republikaner i det amerikanske senat mener, at Trump har ret til at undersøge mulige uregelmæssigheder ved valget. The courts are here to work through concerns. Our institutions are actually built for this. We have the system in place to consider concerns, and President Trump is 100% within his rights to look into allegations of irregularities and weigh his legal options. Og så kan jeg sige velkommen til dig, Ulla Terkelsen, med os fra et flot billede, kan vi godt sige, i New York. Prøv lige at fortælle os, hvad er det, justitsministeren William Barr har været ude og give grønt lys til her? Vi skal holde tungen lige i munden. Normalt er det staterne, eller det er staterne, der organiserer valg. Det er også staterne, når alle stemmerne er taget op efterfor, som siger god for dem, som stempler og siger, nu har vi gjort det så godt, vi kunne her på statsplanen. Og det plejer jo så at blive accepteret. Det han har gjort, William Barr, med sin beslutning, sin grønlys, det er, at han tillader, at føderale anklager, altså folk fra Washington, fra forbundsniveauet i den amerikanske magtstruktur, at de går ind og ligesom kigger de statslige myndigheder i nakken, ikke? Og det er med, at der er mange mennesker rundt omkring i staterne, der siger, at vi har fuldkommen tjek på det her, det skal Washington ikke blande sig i. Men det, han altså sagt, ikke er imod den amerikanske konstitution, den amerikanske forfatning, at det nu er de føderale myndigheder, der bliver sat ind rundt omkring for at kigge de statslige optællinger og de statslige myndigheder over skulderen, de myndigheder, der ellers har normalt ret til at blåstemple det endelige resultat og sige, nu er valget færdigt, sådan er det, så mange stemmer blev afgivet på den, så mange stemmer blev afgivet på den, og så var der nogen, der snød, men dem har vi sorteret fra. Det er altså der, hvor Washington går ind og siger, at man ikke stoler på delstaterne. Det, som er vigtigt, er, at det politiske miljø i Washington bakker Trump op. Det er meget, meget vigtigt, fordi i dagene lige efter valget, hvor vi ikke vidste om, at han nu ville acceptere det resultat eller ej, så er det meget vigtigt, at der sådan var republikaner, der prikkede ham på skulderen og sagde, come on, Donald, the game is up, du er færdig, flyt. Men nu har du altså, som du lige har fortalt, haft Mitch McConnell, du har haft Lindsey Graham, du har haft Ted Cruz, du har haft en masse prominente republikanere, som siger, vi ved, Donald, vi ved til det sidste, der har været en masse svindel, og det skal du være den, der forcerer det føderale apparat, forbundsapparatet i Washington, til at gå ud og undersøge og standse. Og Ulla, man har jo haft fortilfælde før, hvor man har undersøgt et valgresultat. Hvis vi går tilbage til 2000, hvor man var inde og tælle op igen, og der var et efterspil. Men det usædvanlige her er vel det her med, at man ikke har et endeligt valgresultat, der ikke talt alle stemmer op endnu i USA. Du har fuldstændig ret, og så er det et meget bredere felt, man vil at undersøge. Du har ret sidste gang, det var i år 2000, det var længere Al Gore og demokraterne og George W. Bush den yngre. Det var den lille arm, og der var det Florida, der var det én stat, hvor det var så tæt, at demokraterne sagde, skal vi ikke have en fintælling der, før vi accepterer, at George W. Bush bliver landets næste præsident. Og så gjorde man så det, at det var et langt forløb, og der gik en måned, inden man var færdig. Man skal være færdig inden den 8. december, hvis valget har været holdt, for eksempel som nu den her gang, den 3. november. Men i den her situation, der er det jo en hel masse forskellige stater, det handler om, og mange, mange, mange flere stemmer, fordi der er blevet kastet et sådan generelt slør ud over det hele, altså et mistænksomhed, et slør, som han jo har kastet ud over hele valget. Derfor er det en meget, meget større operation, og derved meget mere sådan indgribende. Og når du først går ind i det her med forholdet mellem myndighederne i Washington, forbundsregeringen og de enkelte stater, så er du sådan inde i kernen af en strid i Amerika. Det var det, den amerikanske borgerkrig blev kæmpet for. Er det de føderale myndigheder i Washington bestemmer, eller er det enkeltstater? Og der er du altså inde nu, hvor enkeltstaterne ligesom bliver underkastet en kontrol
fra Washington. Den anden side, Biden-siden, har selvfølgelig også jurister på fuld firkring i øjeblikket. Og det er selvfølgelig ved at undersøge, om det her er imod forfatning, om det er noget, man må gøre. Der har allerede været en, der hedder Richard Pilger, som er en højtstående embedsmand i det føderale system i Justitsministeriet under William Barr, som er en politisk udnævnelse, som har trukket sig, som har simpelthen sagt, jeg vil ikke være med til det her, jeg går af. Så det er en, du er inde i sådan kernen i den amerikanske magtopbygning, som sådan står og ryster lidt på sig i øjeblikket på grund af Trumps mangel på anerkendelse af valgresultatet. Det må du nok sige, Ulla Terkelsen. Tak fordi du var med her fra New York.